nu. Hej og velkommen til Survival Game. Som I kan se, så starter jeg rigtig dårligt ud. Jeg får ikke noget. Og som I kan se, så er der nogen, der er dumme og smider noget, ikke? Så tager jeg lige en kiste her. Nej, det var ikke noget. Så løber vi videre. Men I kan godt se, at det ikke går særlig godt. Men bare roligt, det skal nok gå bedre. Fordi der er jo ikke nogen, der jagter mig, vel? Nej. Så ja, og Louis han så også spiller på en over og spiller på en anden. Og som I kan se, så har jeg noget armor. Jeg fik noget armor der. Men jeg har jo ikke noget våben, så jeg kan jo ikke kæmpe. Se, der fik jeg lige et våben. Og se, så tager jeg lige lidt armor på. Og så lægger jeg lige mine ting i orden. Ja, og så løber jeg over for en wooden sword og en iron bar og en... Nu kan jeg lave guld sword, men når jeg allerede har et træsværd, så behøver jeg jo ikke. Ja. Og det var Louis, der har lært mig den her vej. Ham, der sidder og spiller over på den anden. Som I kan se, så... Det regner? Ja. Det regner? Ja, som I kan se, så går det lidt dårligt med armoret. Men det skal nok blive bedre. Så æder jeg lige lidt. Og så går jeg op ad trapperne. Og så går jeg videre. Så er jeg her. Så går jeg lige herhen. Så går jeg herhen. Så går jeg herhen. Så finder jeg jo en bue. Det var også godt. Og noget mad. Og så kan man lige lave lidt sjov med de her ting. Sådan der. Men nu går vi altså videre. Vi har ikke tid til at bare stå og lave det der. Nå, vi kan også lige tage nogle læderbukser på. Ja, og så løber vi lige den her vej. Og som I kan se, fik jeg lige en diamant der. Og lige nogle guldbukser. Nogle guldbukser og en til. Og nogle chainsko. Og som I kan se, så går det lidt bedre, som jeg sagde. Så nu kan jeg jo lave et iron sword. Men der er jo ikke noget crafting lige her i nærheden. Eller jo, det er der. Vi skal bare lige lidt ned. Så går vi lige her ned ad trappen. Og så går vi sådan her. Så gør vi lige sådan der. Der mister jeg lige nogle par liv. Men så spiser jeg, og så får jeg nogle par liv. Så går vi herind. Og så får vi nogle par. Se, så laver man lige et iron sword. Sådan laver man lige et iron sword. Og nu skal vi ud og lede efter surprise droppen. Det er en rigtig god kiste, hvis I ikke ved det. Som der kan være et diamantsword i, noget iron armor. Eller der kan være en hel masse gode ting. Der er mange gode ting. Se, så går jeg lige over til den her. Men jeg kan lige spise lidt, ellers kan det godt være, at jeg dør. Som I kan se, så er der lige en, der har killet min iron axe. I er jo ikke blinde, vel? En chain chestplate. No. Så står vi lige lidt og skifter. Indtil den gode kiste kommer. Så tæller jeg den ned, fordi så kommer ham der lige og prøver at komme ind. Men inden han kommer, så tager vi også lige og killer. Så har vi lige killet ham der.
Se nogle iron bukser. Det var altså rigtig godt. Som I kan se, så ligger også lige nogle af de dårlige ting. Så spis den mos. Sådan der. Eller et lille crafting. No. Så løber vi videre. Som I kan se, har jeg rigtig godt armor. Og så, nogle jernboots. Nogle jernbukser fik jeg. Der lige, Jeg vandt. der min vandt. Og derovre har Louis lige vundet. Og jeg kom med et stumt over 6 kills. Se, så løber vi efter orange her, ikke? Fuji. Det var pause. Hvorfor? Nu er den i gang. Ej, har jeg haft den hele tiden på pause? Nej, bare sige hej. Hej og velkommen til den her DM-match. Se, nu skal mig og ham der lige lidt i krig, ikke? Du var over til mig, så. Han slugte over bare slå. Nu har han fordel med det der. Det blev meget bedre armor. Nu er det stor fordel. Jeg venter til han går ud i vandet. Se, så går det matchen i gang. Så I kan se, hvor meget ham der lige lidt i krig. Nøj, som I kan se, kom jeg på en anden plads. Så, men ham der var rigtig god. Og farvel! Det var det.